er det endnu en dejlig dag ved swimmingpoolen, hvor Bella har fået farfar og onkel Kjeld kørt op i det helt store gear. Og der er bare knald på. Jeg tror, de leger Monkey in the Middle. Og det kører fantastisk. Man kan jo lige nyde udsigten. Og så er de to legeoppe. Og Bella, der leger med farfar. Og farfar og Markell. Bedstemor og Vibeke, der læser. Og lidt ombygning. Bella, hun gør det fantastisk. Skal hun lige op og svømme på ude nu? Ja.